Her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. I dag skal vi snakke lidt om, hvad man kan bruge sin fritid på, hvis man har noget ledig tid i kalenderen. Og det er derfor, du er blevet inviteret herind i dag, Lindy Tjøller. Velkommen tak, til. Tak. Du er salgs- og marketingschef hos Færgen, ikke sandt? Jo, nemlig. Og du kommer med et lidt godt tilbud i dag. Mere om det lige om lidt. Okay, ja. Fordi vi kan godt tage forskud på det. Fordi det handler lidt om, at man kan komme til Knuthenborg Safari Park på Lolland. Ja, lige præcis. Og lad os starte der, Lindy. Hvad er Knuthenborg Safari Park? Dem, der måske ikke har været der. Ja, men Knuthenborg Safari Park er jo en fantastisk familiepark med levende dyr. Man oplever jo dyrene gående udenfor at løse på en savanne eksempelvis. Mm. Så man føler jo, at når man er i Knuthenborg Safari Park, jamen så er man virkelig tæt på oplevelsen og virkelig tæt på dyrene. Det er en fantastisk oplevelse. Jeg tror, man sådan føler sig hensat lidt til den afrikanske savanne, når man er i Knuthenborg Safari Park. Og så ved jeg også, at der er også andet end dyr, der også forlystelser, man kan fornøje. Ja, det er jo det fantastiske. Altså Knuthenborg Safari Park er jo en familiepark med alt, hvad der hører dertil. Og det, som jeg håber, vi skal snakke om i dag, det er jo, at de har fået den fedeste rutsjebane derovre. Og det er jo en rutsjebane, som vi kender dem, men det, der er det mest vidunderlige ved den her, det er, at du kan faktisk tage børn med helt ned til en meters højde. Okay. Tag dem med i den her rutsjebane. Mm. Og det vil sige, at hele familien kan altså få en ordentlig omgang af mavepinen. Ja, for vi kender det nok alle sammen. Man er i forlystelsespark, og så står der det her målebånd, ikke? Og så, hvis man ikke er høj nok. Ja, jeg har selv været der, så jeg synes, det er det mest fantastiske, at man faktisk kan tage børn med ned til en 3 år, eller i hvert fald en meters penge i højden. Så en rigtig familierutsjebane. Og det er faktisk også i forbindelse med den, at I også har lavet det her tilbud. Hvad går det ud på, Lindy? Altså, den her nye rutsjebane, som hedder Kampala Expressen, den åbner på torsdag. Og i den første måned her, så har vi sådan et åbningstilbud, som vi har lavet samarbejde med Knuthenborg Safari Park, hvor du faktisk kan tage familien med på en endags tur. Du sejler med vores færge fra Spodsbjerg til Tors, så går familien i Knuthenborg og sejler hjem igen samme dag for 690 kroner. Mm. Og det svarer faktisk til en rabat på omkring 60% i forhold til, hvis du skulle købe tingene hver for sig. Og det lyder jo også billigt for en hel dag med familien. Det er det. Altså, sammenlignet med at tage andre steder, andre forlystelsesparker, så det er en fantastisk, rigtig godt tilbud, vi er kommet med her. Og jeg lover, at den oplevelse, man får i Knuthenborg på sådan en dag her, det er altså uforglemmeligt. Og nu har I så valgt at slå transporten, altså med færgeoverfarten, sammen med entréen også. Er det noget, vi kommer til at se mere til fra jeres side af? Ja, absolut. Altså, vi synes jo i bund og grund, at Lolland, Langeland, Sydfyn hænger uløseligt sammen. Og vi gør alt, hvad vi overhovedet kan for at gøre afstanden imellem de to tre øer kortere. Og det kunne blandt andet være ved at sige, at vi kombinerer færgebilletten med entré til noget af det skønne, der også sker på Lolland. Jeg synes jo i bund og grund, at hvis tiden er til det, så i stedet for at gøre brug af vores endagsprodukt, jamen så tag en weekend på Lolland. Vi har også en rejseportal, der hedder Dansk Øfæge, danskøfæge.dk, hvor man kan gå ind og købe det her familieprodukt, hvor man udover entré til Knuthenborg også får overnatning på Søpark Hotel, et stort familierum med aftenbuffet og morgenmad, og det koster altså ned til 742 kroner per person i det her delte værelse. Og Lolland, jeg har tidligere gået og sagt, at Lolland, det er sådan en velbevaret hemmelighed inden for dansk turisme. Det er det heldigvis ikke mere. Der er mere og mere fokus på, hvor vidunderligt der er dernede. Så hvis tiden er til det, så er det altså en hel weekend, og så vil jeg tro, at så kommer man altså lystigt tilbage, for der er så skønt. Og hvorfor? Altså, man kan også bare tage bilen, ikke? Jeg ved godt, der måske lige i det her tilfælde er en lille smule længere, hvis man skal til over bro og så videre. Men i det hele taget, sådan helt generelt, kan du sige noget om, hvorfor i din optik, at man skal vælge at tage færgen, i stedet for at køre og køre over en bro i stedet for? Ja, nu er vi færgefolk jo ikke sådan tosset med broer. Nej, det tror jeg gerne. men det skal man jo selvfølgelig, fordi færgen i sig selv også er en oplevelse. Altså, kom ombord, sæt sig, spis den mad, vi har ombord. Vi har også lokale råvarer ombord, vi har rigtig god mad, vi har wifi, så alternativet til at sidde på motorvejen med køer og hyldende unger på bagsædet, det er altså at være ombord på færgen, fred og ro, masser af plads, og man kan altså som sagt få en rigtig behagelig pause hos os på vejen til eksempelvis Knuthenborg. Så man kan ligesom gøre selve rejsen også til en del af oplevelsen. Vi plejer at sige, at ferien den starter på færgen, og lige netop her på Spodsbjerg Tors, jamen der har vi jo
noget af det mest moderne inden for dansk færgefart. Nogle skønne, næsten lydløse færger, som vi er rigtig, rigtig stolte af. Oplever I, at der er sådan stigende interesse fra danskerne for at komme ud til, altså, hvad skal man sige, udkanten, eller ud til nogle af de smukke, dejlige øer, vi har rundt omkring? Ja, er den, eksempelvis Lolland, er det noget, I kan mærke? Meget. Der er jo sket det vidunderlige, at mange af de danske øer har jo fået billigere færgebilletter nu her i 2016, og der kommer så også lidt mere mønt her i 2017. Så der er meget en bevågenhed omkring vores øer og øge ferien i det hele taget. Og det er jo skønt for sådan som os, eller for sådan som mig, som jo sælger færgebilletter til flere af de danske øer. Og jeg mener i bund og grund, at de danske øer har det bedste turistprodukt i hele landet. Mm. Danskerne har jo sagt, at Danmark det er deres foretrukne ferieland. Og jeg er sikker på, at de danske øer sådan med over en bred kamp, jamen det er faktisk der, du får det allerfedeste ferieprodukt i Danmark. Du har stadigvæk den skønne natur, hav, vand, sand og strand. Men derudover så har du altså den her specielle oplevelse. Altså du møder mennesker, du ser mennesker. Det er autentisk. Det har du altså ikke, hvis du tager på storbyferie. Og her til sidst, Lindy, hvis man nu tænker, man har lavet sig overtale og tænker, det lyder eddermame lækkert med sådan en øferie. Hvordan gør man brug af det her tilbud? Det gør man ved at gå ind på færgen.dk og kigger efter vores Knuttenborg pakke. Og så køber og betaler man altså billetten derinde. Det koster i øjeblikket 690 kroner. Det tilbud har vi frem til den 25. juni. Vi vil meget gerne være med til at åbne den her fantastiske rutsjebane med pomp og pragt. Og hvis man er til den lidt længerevarende ophold, altså med overnatning på Lolland Falster, så går man ind på danskoferie.dk og går ind på Lolland Falster-siden. Så er den opfordring i hvert fald givet videre. Tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte komme. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.